dyr, samt bakterier og andre giftige gasser. Det fungerer sådan, at i lygtepælene, så bliver der lavet en sensor, som kommer til at sidde sådan omkring her, så den er højere end de fleste personer, som så kan måle, hvornår luften bliver for forurenet. Hvis det skulle ske, så sprøjter den kemisk gas ud, som renser luften for bakterier og udstødningsgasser osv. Ni hao, jeg indbygger i byen Beijing. Det er fantastisk, at vi nu kan trække vejret uden at være bange for bilås og smittesyg. Vi siger mange tak til professor Kynette. Denne gas gør, at usunde partikler og kemiske gasser bliver flydende og falder til jorden. Derved går de ned i en rest, hvor de så kommer ned i rensningsanlæg og bliver renset. Jeg fraråder alle mennesker og hunde og dyr at spise eller drikke af denne gas, fordi så bliver man syg. Det skal siges, at det ikke er den kemiske gas, der gør det, men det er bakterier, der kommer ned på jorden.